Psoriasis er en arvelig, genetisk, immunologisk sygdom. Det er altså en sygdom, der er bundet op til kroppens immunapparat. Og arveligheden er relativt udtalt til stede ved psoriasis. Hvis far og mor begge har psoriasis, så rent sådan statistisk talmæssigt vil halvdelen af børnene også få psoriasis. Er det kun den ene af forældrene, der har psoriasis, så kan man ikke rigtig sige så meget, fordi det er komplekst. Sygdommen starter ofte omkring 20-årsalderen, og også helt op i 50-55-årsalderen, men kan jo naturligvis starte, hvornår det skal være. Men det er der, hvor der sker mest i startfasen, når psoriasis kommer. Og psoriasis viser sig typisk ved, at man får meget velafgrænsede, skældende forandringer på arme og bens strækkesider, nærmest møntformede, og det kan hos nogen så desværre sprede sig lidt mere ud til resten af kroppen, og i værste tilfælde kan det også ramme ansigtet. Der er også mange, der har psoriasis i hovedbunden, som kan være lidt svært at behandle. Vi regner med, at 2-3% af befolkningen har psoriasis i mere eller mindre grad. Heldigvis har de fleste ikke så besværlige former for psoriasis, men psoriasis kan altså godt blive ligefrem invaliderende, så man ikke kan fungere. Og psoriasis er koblet til kroppens immunapparat, og vi har også en speciel form for gigtbesvær, som hedder psoriasisgigt, som ses hos psoriasispatienter. Især hvis de har haft det i en periode, så op til 15% kan få psoriasisledegigt. Og der er også patienter, der udelukkende får psoriasisledegigten og aldrig får psoriasispletterne. Så på den måde kan det fluktuere i forhold til immunapparatets aktivitetsniveauer. Og i og med, det er koblet op til kroppens immunapparat, så er der mange ting, der påvirker psoriasis. Typisk stress og infektioner aktiverer immunapparatet og forstærker sygdommen op. Ydre faktorer har også betydning. Vi ved, at sol og salte bade hjælper, men også selve afslapningen hjælper, for så er man ikke stresset. Og derudover så er det meget, meget vigtigt ved psoriasis, at man optimerer hudplejen. De fleste har jo en tør hud, og de har kløe. Vi regner med, at mindst 40% af alle psoriasispatienter har besvær med hudkløe. Og det er ikke så godt, for det er ubehageligt, men det er især ikke så godt, fordi psoriasis mange gange kommer de steder i huden, hvor huden den bliver irriteret. Så river man i huden, så kan man faktisk sprede sin psoriasis til de forandringer, og man kan aktivere sin psoriasis. Så netop ved psoriasis er det utrolig vigtigt, at man optimerer hudplejen og undgår stress og infektioner i den udstrækning, man kan. Og den hudpleje, vi anvender, det er jo fugtighedscremer og salver, som er vægtet i forhold til den hudtype, man har. Og de fleste har altså behov for at smøre sig både morgen og aften.